Vi starter lidt simpelt, håber jeg. Vi vipper med fødderne. Du løfter tæerne på den ene fod og hælen på den anden fod. Tempoet er fuldstændig underordnet. Meget simple bevægelser. Du skal selvfølgelig sørge for at rette dig op stadigvæk. Op og ned med tæerne. Pas på, at du ikke kommer til at køre enten sammen sådan her, eller måske glemmer at få hæl med. Det sker ikke. Hæl og to. Vipper, vipper. Hjernegymnastikken, jeg laver her, kan du lave lige så tit, du har lyst til. Efterhånden, som en øvelse er rigtig net, så sætter vi noget mere på. Pas på ikke at putte for mange øvelser på af én gang. Hvis ikke du har kontrol over det, så er træningen ikke effektiv. Vi lader fødderne få en pause, så tager vi armene. Du retter dig godt op, gør det så højt som muligt, og sørger for, at skuldrene bliver nede. Så svinger vi en arm til siden. Det i sig selv er jo så simpelt. Det bliver det ikke ved med at være. Vi gør lige det, at mens vi svinger den ene arm ud, så bøjer vi fingrene på den hånd. Tommeltotten peger hele tiden opad. Når hænderne samles, så er fingrene strakte. Bøjer den ene hånd, holder tommelfingrene oppe. Den anden hånd gør ikke noget. Endnu. Godt, jeg regner med, at du er ved at være med. Så vi gør det lidt sværere. Vi har stadigvæk den ene hånd bøjet, men den anden, den vender vi lige. Altid, når de mødes, så er de strakte. Vender den ene, bøjer den anden. Husk, du bestemmer helt selv tempo. Måske tænker vi, at jeg skal lige ud med den, og så skal jeg lige ned med den, og så kører vi tilbage igen. Helt i orden. Det, der er vigtigt, det er, at du får styr på bevægelserne. Så er tempoet ikke så vigtigt. Husk, hænderne de er strækte, når de mødes i midten. Det kunne være, at du skulle klappe lidt af dig selv. Så er man i hvert fald sikker på, at fingrene bliver strækte. Husk, den hånd, der drejer til siden, peger tommelfingeren op hele tiden. Det er kun den hånd i midten, der bøjer. Godt. Vi går lige tilbage til kun at svinge hænderne. Så er vi med igen. Vi bytter lidt om på det den her gang, og lader hånden i midten bøje. Så indtil videre, den midterste hånd, den bøjer. Men det er stræk hver gang de mødes, husk det. En er klappet. Så er det måske nemmere at huske, at hænderne skal være strakte. Den anden hånd skal selvfølgelig også lave noget. Den vipper lige den her gang. Stræk i midten, bøjer den ene hånd, drejer den anden. Så er det, vi skal koncentrere os. Øv det stille og roligt. Tempo kan altid komme på senere. Hold øje med, at du ikke bøjer og drejer den hånd i midten. Den vil jeg gerne smide derned, måske skal den ikke. Ja, jeg håber du er med. Øvelse gør mester, husk det, også selvom det kan virke fuldstændig håbløst. På et tidspunkt, når man er nået der til, at man tænker, ja, det er fint, det er nemt, det kører rigtig godt, så sætter man selvfølgelig noget mere på. Husker du fødderne fra før? Nu skal vi både have fødder og hænder. Måske skal du bare starte med at køre en arm ad gangen, mens dine fødder kører. Du kunne sætte på, at du skal bøje den ene hånd. Fødderne kører bare. Måske kører fødderne det stille og roligt, mens hænderne kører hurtigere. Måske følges de ad, det er ikke så vigtigt. Vi bøjer lige den ene hånd her. Så nu skal vi have rigtig meget styr på hele kroppen. Fødderne, de vipper. Løfter hælen på den ene og tæerne på den anden. Samtidig så svinger vi hænderne. Den ene bøjer, og den anden drejer. Og du sørger selvfølgelig for at rette dig godt op samtidig. Er du med? Pas på ikke at sætte for meget på. Hvis du med fødderne kommer til at køre, og du mister dine hænder og tænker, hvad gør jeg? Så gør du ikke noget, der er godt. Så er du tilbage igen. Start stille og roligt. Held og lykke med din hjernetræning.